Hej og velkommen til 19-hederne. I have a dream. Sådan lød ordene fra Martin Luther King under gårsdagens tale i Washington. Martin Luther King, som er en afroamerikansk borgerrettighedsforkæmper, holdt en nat tale for folket om at hans ambitioner og drømme om at få et samfund og en verden, hvor alle kan leve side om side uanset farve. Martin Luther Kings berømte tale I Have a Dream anses af mange mennesker som startskuddet på det, at alle er ligestillet, og at ingen skal prioriteres over andre. Lige inden talen fandt sted, var der en demonstration i gang, netop baseret på den konflikt om ligestilling. Og her har vi nogle billeder af demonstrationen. Kombinationen af hans tale og demonstrationerne har indtil videre ført til meget diskussion om, hvorvidt raceopdeling skal afskaffes. Det kunne for eksempel blive fjernet på skoler, på toiletter og på andre offentlige steder. Der er mange, der håber, at der måske ude i fremtiden kan være sorte, der får lov til at tage store beslutninger og have store roller. Vores vejrudsigt lover søndagssol. Masser af sol i nord og øst herhjemme. Temperatur op til 5 grader. Tørt vejr også i de nærmeste dage. Og risiko for glatte veje i aften i Nordjylland, Midtjylland og Nordsjælland. Måske husker de hende fra filmen Love Story, Ally McGraw. Her er hun i en kærlighedskomedie fra 1959, Goodbye Columbus, filmatisering af romanen af Philip Roth. De to unge forelsker sig i hinanden, men de er et umage par. Det eneste de har fælles er, at de er forelskede.